der ligger sådan lidt nede i kuldekælderen, gør den ikke det? Så pifter lige lidt af. Prøv lige en gang til. Gud han skabte stjernerne, og han skabte land og hav, og han skabte bjerg og dal, og han skabte vand. Men det er noget, som er ingen spørger, det er Jesus kærlighed for mig og hele verden. Går koldt hans hand. Det er slik, det er ikke? Ja! Nej, du bliver sundt nu, hva? Sæt den her!